Hej, jeg hedder Kirstine, og jeg hedder Emilie. Vi går i 7. A, og vi har området testlation. Når jeg siger testlation, Jeg tænker på elektricitet og på Tesla. hvorfor tænker I på et bilmærke? Fordi der er et bilmærke, der hedder Tesla. Ja, men hvad så, hvis I får det her? Hvad tænker I så om det? Tænker vi, det er en tegning, som er Det lidt ligner et mysteriøs. mønster. Ja. Det er rigtigt noget med mønster. Det er noget med matematik at gøre, det ved jeg, fordi vi har matematikdag. Ja. Hvad tænker I, når jeg siger testlation? Testlation. Jeg tænker på Tesla, et bilmærke, Hvorfor det? fordi min far er en Tesla. Og ja, Testlation, det minder mig om Tesla. Så prøver jeg altså det her Så billede. det her billede, hvad tænker I så om det? Når Tesla er altså en testlation, når man teslerer noget, og der er en figur, der går igen og igen flere gange. Det er rigtigt. Hvad tænker du på, Abella? Jeg er ikke så meget forstand på sådan noget. Men hvad synes du, det der ligner? En masse farver. Ja. Testlation er faktisk et matematisk fagudtryk inden for geometrien. Ordet kommer af det latinske ord tessella, som betyder lille firkant. En testlation er en firkant, en trekant, en hvilken som helst figur, udfyldt med mindre figurer, som er identiske. Det kan være forskellige farver, og den kan også være et spejlvæld, men figuren er identisk. Det er generelt lavet af ler, sten eller glas. Vi kan eksempelvis bruge mosaik, som I muligvis kender.